hedder Børge Blingård fra Brøndby Bibliotek. Jeg havde en, der hed Niels, og jeg håber ikke, han dukker op på savnet. Hej, jeg hedder Niels. Ja, jeg hedder Niels. Ja. Jeg er Dragør, og jeg er musiker. Jeg er faktisk en af de kendteste musikere i hele verden. Ja. Så jeg vil gerne synge en sang til jer. Og du skal være med. Ikke godt? Ja, du skal være med. Så synger vi. Så nu synger vi. Er du klar? Du skal være på kamera. 3. Vi synger Lille Peter Edderkop. Okay. Er du med? Ja. 3, 2, 1. Lille Peter. Syng med! Lille Peter Edderkop. Syng nu med! Jeg gider ikke det her! Det er pis. Lille Peter. Syng nu for fanden med! Jeg gider sgu da ikke det her! Syng med! Okay. Lille Peter. Syng nu lidt højt for fanden med! Okay. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede Peter ned. Så kom solen. Hvorfor kan jeg ikke høre lyd i mit øre fra dig? Så tørrede Peters krop. Jeg kan ikke stille op med det her. Jo, du kan. Tørrede Peters krop. Lille Peter Edderkop kravlede op. Og det var denne sang. Den er jo meget smuk. Den er jo... Ja, den er